Hvad er det, du vil lave? Jeg vil lave en nordhjerte med sølvglimmer og noget blåt glimmer. Er der forskel på den måde, man fejrer jul på i Norge og så i Danmark? Yeah. Ja. Hvad er forskellen? Kan du huske det? Ja, at de spiser fisk til juleaften. Og når de spiser risengrød, putter de sukker på den ene side og kanel på den anden side. Og hvad du vil lave? En engel. En engel? Ja. Og hvorfor er det, I laver engler og hjerter? Fordi vi skal holde norsk jul. Ja. Og hvordan fejrer man jul i Norge? Lidt det samme som Danmark. Det er faktisk meget det samme. Det er bare, man synger en sang i Norge. Og kan I sige noget på norsk? Jilegøj. Eller jileaften. Og hvad er I gang i? Vi skal bare lave paletter. Vi skal bare lave julepynt til gangen. Aha, og det er noget med, det er et specielt tema, I har? Ja. Hvad er det for et tema? Norsk, tror jeg. Ja, norsk. Norsk juletema. Hvorfor lige Norge? Det ved jeg ikke. Fordi det er lidt tæt på os. Ja, har du lært noget om Norge så? Ja, vi har arbejdet lidt med Norge, som vi skal synge Norge sang. Og vi har hørt os noget. Og du får lige på fingeren. Ja, norske ting. Har I sunget nogle norske julesange? Ja, og loven sidder næsten, og jule, det er julegrød. Kan I huske den? Ja. Prøv lige at synge noget af den. Ja, så næsten, det er julegrød. Og hvad har du der? Jeg har det norske flag i et hjerte. Kan I huske noget om Norge? Ja, det kan vi godt. Ja. I kan huske, at de har også nogle lidt andre tegnefilm, men de har stadigvæk Anders Sand og sådan noget. Ja, hvad hedder Anders Sand på norsk? Han hedder Donald Duck. Ja, Donald Duck. Ja. Duck. Og Guffen. Donne Dylle og Guffen. Er Norge et godt land? Ja, yeah. Det synes vi, når vi har hørt jer, fordi jeg har aldrig været der før. Nej. Det vil sige, at vi skal gå sammen. Vi skal finde tre hold. Så måske nogle gode her. Hvis I tager. Vi er et hold fire. Hvis I tager. Hvad er det, I har her? Vi har havregrynskugler. Ja, hvorfor har I lavet havregrynskugler? Fordi vi har lavet norsk jul. Så har vi lavet det som det norske flag. Ja. Må jeg lige se. Ho, ho, ho. Og I har været nede og høre historier nu? Ja. Kunne I forstå, hvad der blev læst? Ja. Og hvad blev du læst om? Der blev læst om pigenes vortstilling. Glædelig jul, Norge.
Så er det jul igen. Ja, alt går så fort. Et år er snart over. Hva har du fått gjort? Ja, her kommer jula. Har alle det bra?